Solen skinner, og jeg er på vej op til Nikolas oppe i Nordsjælland. Vi skal se, hvad det er for en bil, han har. Så kom med. Vi har kørt rigtigt. Hallo? Goddag, goddag. Goddag, goddag. Goddag. Goddag, goddag. Frederik. Nikolas. Hvordan med dine fremtidsplaner? Skal det bare være Danmarksmester, eller skal vi bare ud og hygge os? Vi skal bare ud og hygge os. Vi skal bare ud og hygge os. Okay. Helt sikkert. Helt okay. Sikkert. Gerne rykke op i semipro i løbet af næste sæson, hvis muligt. Det er ikke meningen, at vi bare går all in. Nej. På det. Nej. Nej. Okay. Man kan sige, at nu har du også kun kørt DHB i år, ikke? Jo. Og DHB sidste år. Det er sådan set de to events der. Okay. Og så i navnet Team Roundabout Racing, der kan man nok gæt sig til, hvor vi har øvet os til at starte med. Siger ikke noget. Siger ikke mere. Har du noget sådan budget om året, eller er det bare lige, nu skal vi til DHB, vi ser lige, hvad det koster, og så... Det er nok mere, hvad der er behov for, okay. Og så at skabe budgettet. Fordi at ellers så er det bare at køre med, hvad man har. Mm. Altså, kan den køre? Kan det fungere? Ja. Så fungerer det. Okay. Har man råd til at købe noget bedre, så hvorfor ikke? Hvordan kom du ind i drifting? Hvorfor ville du starte? Det er nok videoer på YouTube. Okay. Og så bare fascinationen. Altså, fra Japan af, eller USA, eller Danmark, eller... Generelt bare. Okay. Videoer. Okay. Og så fordi du er lidt biltosse og... Meget. Og sådan, lige siden barns ben. Præcis, ikke? Ja. Og så kom jeg til, hvad har det første været? Det har nok været det der Fast and Furious Car Show, der var i Fredericia for mange år siden. Ja. Der kunne man jo købe en tur med, og så prøvede jeg det, og så tænkte jeg, det skal vi bare. Det er pissefedt, det gør vi. Ja. Okay, jeg tror sådan, er der rigtig mange, der har startet. Mit første event, hvor jeg sådan ligesom selv startede op og kørte, det var også i Fredericia. Men ellers så har jeg boet i Fredericia, så jeg ligesom vokset op omkring showet og sådan nogle ting. Ja. Og noget jeg husker tydeligt fra dengang, det var Erik V. Petersen i Corvetten, der bare smidte den rundt på den der lille bitte bane, men alligevel så placerede bare bilen de rigtige steder. Så var pissefedt ud. Der tror jeg, så min inspiration for Fredericia, det var nok David Ortega faktisk. Okay. Og den Nissan der, han kørte godt på det tidspunkt der i forhold til Guldfuglen der. Ja, ja, præcis. Lige præcis. Lige til han kørte den i hegnet, men det kan jo ske. Ja, det er der mange, der har gjort. Hvad styring kører du med? Megascore 2. Megascore 2, okay. Yes. Og så bare nogle større lyser, en opgraderet brændstofpumpe og ja. Så meget sådan basic keep it. Ja, ja. Jeg prøver ikke at gå for meget voldsomt. Altså alle vil jo nok gerne bygge en 325 stroket motor, og jeg skal komme efter dig, men det er rookie, så... Ja, præcis, og det er også det, ikke? Jeg startede ud i en 320 jo, med et svejs bagtøj og ikke noget andet. Ja. Der skulle man arbejde for det i hvert fald, uden styrevinkel og noget som helst. Så det er bare at tage alting på budgettet, altså i stedet for et enkelt kit, så køber man bare de der eBay adapter og S46 bærearm, og så sådan nogle adapter, der flytter styrekuglen tættere på navet. Ja. Så og det har virket helt fint for mig. Ingen problemer der. Jamen jeg ved, der er mange, der bruger det der trick. Ja. Så der var lige lidt guldkorn derude til dem, som måtte have sådan en S36 og lige skal have lidt mere vinkel. Og jeg købte den brugt af en semipro, der var helt tilfreds med det på semipro-banen, så jeg tænker, det er rigeligt til at bruge. Ja. Er det meningen, at den skal bruges til semipro-pro, eller hvordan? Planen i fremtiden, ja, i hvert fald. Men med priserne på bur lige nu, der er jeg sådan lidt... Okay. Men det er mere det, du ved, så har man bygget bur i, altså, har man ikke valgt ikke at bygge bur i. Det er jo ikke fordi bilen ligesom tæpper værdi af, at der kommer bur i. Nej, helt sikkert. Men det er jo også... er, at jeg gerne vil op i semipro. Ja. Og så er det jo et krav. Og så er det mere det, sådan lidt at gå i stå nu, fordi at det er bare dumt at svejse sæder i og seler i og alt muligt pjat, og så bagefter skulle have bur i, når det hele det står sådan rimelig splittet ad nu, ikke? Så kan du også lidt standby, hvordan og lidt standby, hvordan vi lige gør det. Hvor meget, ja, det skal købe, og så det er de ting, det, du kan flytte. Det er det, jeg har, og de ting, der skal laves. Hvor meget er det, der er lavet, eller skal laves på den her, må man vel sige, var lavet på den gamle?
Har du bare altså fyldt mere på, eller er det bare præcis samme setup? Jeg har fyldt lidt mere på. Okay. Men altså stort set, der er det det samme. Den her, den får jeg så lige givet en fuld omlakering. Og så har jeg fået en kammerat til at lave noget livery, noget design til den, okay. Som skal på. Så det bliver lidt gangster? Ja, fordi nu er det netop pointen, at den skal være pæn samtidig med at køre sidelæns til fordel for den anden. Når du siger livery, er det så sådan noget farver og vildt og voldsomt? Eller nej, sådan mere... ikke sådan rigtigt. Jeg har en sketch af det. Altså, du behøver ikke at afsløre mig. Du må gerne, hvis du vil. Det er lige... fint nok. Jeg har en lille sketch. YouTube? Yes. For your eyes only. Noget lignende sådan noget der. Bare noget simpelt. Okay. Så noget fordi, simpelt, og så noget... Nu skal jeg se lidt hurtigt ud. Noget sponsor søges på klappen og noget. Ja. Det er jo altid fint. Ja, præcis. Så noget simpelt, men pænt. Ja. Noget lidt andet. Det er også nemmere at holde. Helt sikkert. Hvis man... helt sikkert. Munker den. Ja, og det gør man. Før eller siden. Ja, det gør man. Den er, som den skal være, den her hjelm. Ja, den er tilpasset, kan man sige. Ja. Det er de her vinge her, de giver noget ekstra luft og noget. Ja. Jo, og noget downforce. Yes, ja, okay. Hvordan... så skal det der klamme 4-cylinder lort bare ud af den. Ja. Så en 3.18 IS, den kan ikke... det er ikke lige optimalt. Står der noget med bagtøj og sådan noget, du skal skifte det? Ja, de kører med de tynde aksler, og dem har jeg dårlige erfaringer med. Ja. De kostede mig 7 stykker i den første i hvert fald. Shit. På én sæson. Hvad er det så for nogle trækakser, du skal køre med nu? Det er fordi, at dem på 325 op efter, de er tykkere. Og det har holdt indtil videre. Jeg har ikke ødelagt den eneste, der er ikke engang slør i den. Nej, okay. Men den gamle fra 320'eren, den... sidste år, der satte jeg 2 nye på, inden jeg kørte til DHB. Og tredje runde, der knak den første. Okay. Så... det var ikke helt optimalt. Hvordan kan man se noget, om der er rust i den eller nogen steder? Eller er den bare helt spotless? Jeg synes, at den er pæn i forhold til, at den er 36 af sin alder. Okay. Og det der er mest, er, de er alle sammen, de er væk her, og de er væk i skærmene og i dørene, og ja. Det er den her ikke. Det startede faktisk hele det her projekt med, at jeg ville gerne have speedometeret fra den, der var til salg. Og så fik jeg den latterlige idé om... Så måtte du få en hel bil med i prisen? Ja, dog ikke. Nå. Men så tænkte jeg, altså, kupéer der ikke, de begynder at stige lidt i pris. Ja. Og så sagde han 4700 for hele bilen, og så sagde jeg, top, det kunne jeg ikke sige nej til. Men det var også bare fedt at bygge den anden helt færdig, og så køre DHB, og så splitte helt lortet og skrotten, og så starter vi bare forfra. Ja. Men nu ved jeg, hvordan det skal gøres. Jamen altså, det er hver gang, man bliver klogere, ikke? Altså, jo, helt sikkert. Fine sæder, eller sæder hedder det. Ja, de er ikke dumme. Alt sammen købt, brugt. Har nogen idé om, hvor meget det ligesom vil koste at få den her ud at køre? Fordi nu er du blevet klogere på nogle ting, og du har nogle sæder og sådan nogle ting, som vi har set i forvejen, ikke? Jo. Men slag på tasken, hvor meget koster det? Altså, med det, jeg har i forvejen trukket fra... Du har givet 4700 for bilen? Ja. Og så har jeg købt sæder og seler og Mishimoto-køler brugt for 9.000. Okay. Meget lidt brugt. Og så har jeg motoren fra den gamle, med turbokit og så videre. Så det eneste, der er sådan af opgradering, jeg ved, der skal til nu, det er en oliekøler og en særoliekøler. Og så er det så kosmetisk resten, ikke? Så det er sådan set det, der ligger tilbage i det nu, at jeg har rigtig meget, jeg bare kan flytte over på. Ja. Håndbremse, sæder, seler, motor, styretøj, gevind under vogn, alt sådan noget. Det er også det, der er fordelen ved, ligesom, at det er jo samme bil, det er jo bare sedanudgaven, ikke? Jo. Så det meste, det passer. Ja, heldigvis. Ja, så var der en ny køledel, men det er jo bare købt brugt for en bil, og alligevel skulle hukkes op. Nå, og... ja, men så bliver det der folk de tit spørger om, hvad koster det? Hvad koster tingene? Ja. Og så har de en eller anden forventning om, at hvis vi nu lige køber den her bil, lad os bare sige, den koster 4700, så kan man komme ud og køre. Det er jo bare ikke sådan helt, det hænger sammen. Altså, der er jo også de krav, den skal opfylde, jo. Der er sikkerhedsreglementet i forhold til sikkerhed. Ja, DASO-reglement og... cut-off switch, sæder, H-sæder, yes. Brændslukningsanlæg. Eksterne låse på kølehjelm og bagklap og det er rigtigt, alt sådan noget der. Ja. Men det er jo overkommeligt at komme ud og køre. Helt sikkert. Hvordan, helt sikkert. Er du lærling uddannet? Uddannet, okay. Er du startet på lærlingløn, eller? Ja, jeg startede som... den første bil... der var jeg sgu også udlært. Nå. Men den byggede jeg for en 20'er rent, og det var udfordrende, men det kunne lade sig gøre. At man kan så vente om at sige, showfaktoren i den er ikke lige så stor. Men faktum er, den ligger sidelæns. Det gør den. Det gør den. Men jeg er godt tilfreds med mit DHB i hvert fald, at jeg byggede bilen færdig. Det var første gang, jeg kørte i den. På bane. Havde du nogle problemer egentlig? Jeg havde 2. Okay. En koblingslavecylinder, der blev utæt ind i gearkassen.
Eller? Også det. Nej, hun er god opbakning. Okay, ingen tvivl om det. Og så var det andet. Jo, olietilførselsslangen til turboen, den sprang. Ja. Men der, når man er til DHB, så var det med noget gummislange og noget bremserør. Og ellers så har naboen ham overfor. Ja. Altså, så det er også det, der er fedt i hvad hedder det, i sammenholdet, at man hjælper hinanden. Helt sikkert. Selvom man i bund og grund er konkurrenter, vi hjælper hinanden, fordi så... Ja. Helt sikkert. Min koblingscylinder, den sprang, og der tænkte jeg også om det første. Det var så det for i år. Ja. Men jeg nåede helt til den næste 36 på pladsen, ikke? Jeg har lige en helt ny en her. Vær så god. Ja. Du kan bare betale, hvad jeg selv har givet for den. Ja. Og så gik der et kvarter, så var bilen ude på banen igen, ikke? Det er fandme fedt. Det er fantastisk. Det er et rigtig fedt sammenhold, og alle folk er bare venlige generelt. Det er lige meget, hvem du kommer hen til, så er de imødekommende. Og, jamen det har jeg, eller det har jeg desværre ikke. Ja. Ingen tvivl om det. Og ellers så ringer vi lige til nogen, der har det. Yes. Ja. Nå, den her. Ja. Ah. Det behøver heller ikke at være dumt jo. Altså det der er fedt ved den, det er, at ja, det er en eBay, og det er en GT35, men den laver fuld ladetryk fra 3000 omdrejninger, og den holder bare. Ja. Og så har den fået det lille udstillingshus på, for det første for, at den kan være der, uden at skal skære hul i klappen, og for det andet, fordi det så faktisk, spoler den selvfølgelig hurtigere. Det er faktisk typisk, det folk de bøvler med på de der, det er, at turboen ikke kan være der. Ja, og det er netop derfor, de dyre manifolder, de dyre turbomanifolder, du kan købe til dem for eksempel, der kommer turboen for højt op, så du ikke kan lukke klappen. Ja. Men sådan en Qualitech turbomanifold til 2500, der sidder den helt perfekt. Okay. Så det er bare super duper. 2500? Ja. Så røg der bare sådan en TL extern wastegate på, og noget hjemmebygget screamer pipe, og så var den klar. Vi fik kigget lidt på BMW'en. Helt sikkert. Tak fordi, at I måtte komme. Det er mig, der takker. Så kom jeg hjem igen, efter en lille tur op til Nicolas. Vi fik snakket lidt om hans bil, opstartsfasen omkring, hvad det vil sige at være rookie, og hvad man skal tænke over, osv. osv. Hvis du kunne tænke dig at se nogle flere rookie'er, flere semi-pro, flere pro-kørere, så husk at subscribe til min kanal. Og for mere daglig info, så husk at følge mig på Facebook, Instagram, Snapchat. Vi ses. Hej.